Hej Ebba, hvad laver du? Hej. Jeg laver det her maleri, som er inspireret af Hans Andersens maleri. Og så har jeg bare prøvet at lave hende lidt mere som rødhætte. Ja. Sejt. Hej Claudia, hvad laver du? Hej alle, jeg er gerne med at lave det her maleri af Paul Garnes og Den Indre Svinehund. Hej Hanni, hvad har du gang i? Hej, jeg er gerne med at male en ballerina inspireret af Michael Hjorts ballerina. Hej Asta, hvad er du i gang med? Hej. Jeg er i gang med at male det her maleri, hvor jeg er lidt inspireret af Husk mit navn Sprogvæsen. Ja. Ja. Hej Frederik, hvad har du gang i at lave? Jeg er i gang med at male maleri inspireret af Jens Galschiøt med min indre svinehund og hesteoffringen, fordi jeg er stor fan af produktion. Fedt. Hej Thea, hvad har du gang i? Hej, okay, jeg laver det her maleri, som jeg har sådan prøvet at forsimple. Først det startede med at være sådan et bord og sådan plante og en stol her, og jeg har så fjernet det og sådan sat mit eget præg på det. Fedt. Hej Victor, hvad er du i gang med at lave? Hej, jeg er i gang med at lave et maleri, som er en blanding af Beach at Skagen og Brændekilde, hvor jeg bare har taget nogle grove detaljer af Brændekilde og så bare fikset dem sammen. Cool. Hey, hvad har du gang i? Jeg er i gang med at male et maleri, som er inspireret af Paul Gerhardt og Finske Maja Mekko.